Jeg hedder Sara. Og hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Bredsten Gadebjerg Skole. Og hvor ligger det henne? Det ligger lidt uden for Vejle. Okay. Så vi står her ved din stand, og hvad er det, du har lavet? Vi har været i gang med et projekt, hvor vi skulle opfinde nyt, som kunne gøre byen bedre, og det har vi så arbejdet med i et par uger. Og hvad nåede I frem til? Vi nåede frem til, i går der var vi inde til noget lige sådan det her, og der fik vi en anden plads, fordi at de synes vores idé den var rigtig god, så kom vi videre her til, hvor vi så skal prøve at komme op på en første plads igen. Vil du ikke prøve at vise bagved dig, hvad det er, du har her? Jo, det vil jeg gerne. Vi har højresvingsulykker, som vi gerne vil lave om på. Så derfor så har vi tænkt os at placere en sensor nede i en cykelsti, hvor at når cyklen den kører hen over cykelstien, så vil der være en lille lampe her, der begynder at blinke med en cykel på. Så lastbiler og biler og så videre er forberedt på, at der kommer en cykel herude. Og når cyklen så kører forbi her igen, så vil lampen stoppe med at blinke, så at den ikke bliver ved med at blinke, selvom den er langt over stregen. Det er en rigtig god idé. Har I tænkt på at lave flere idéer sådan i fremtiden, efter I har været med til det her projekt? Nej, det har vi ikke rigtig sådan snakket om. Vi har bare planlagt, eller vi håber meget på at vinde det her i hvert fald. For vi synes selv, det er en rigtig god idé. Det er det også, og held og lykke med det. Jo, tak.